Hey, hip hop, yeah man, yeah. Busy. No, are you the yogi? The yogi, yeah. It's amazing. It's my first day ever tried this. And Thank you very much. Zoom in, I mean, but this is kind of nice. People sitting here peacefully enjoying themselves. yeah, I think so. Rhythmically swaying, enjoying the wind, the late summer nights. I think it's okay. Actually, it's a private affair, and nobody's actually interested in being too extrovert about their doings. But this reminds me about a football match I once witnessed. I'm still waiting for the ball, kind of. I think there is no ball. Ja, her, det er så den nye Yoga Ashram. Ja, der er noget der. Der er nogle mennesker derinde. Åh! Ja, altså vi kan jo ikke lære mere om yoga, end vi kan se hos de her mennesker her. Hop. Hop. Hoppe-yoga. Det er en variant af yogisk flyvning her, hvor man står på hovedet på nogle andre. Det er ligesom ude på det rigtige arbejdsmarked. Man står på hovedet, eller det end på noget andet. Ja, ja. Det er så her, at de danske yogier og yoginier forsøger at sammenbinde deres chandra og deres surya i en sammenhængende tråd. Det drejer sig om månens og solens energier, forankret i mennesket. Mennesket, der til sidst bliver sådan en let ballon, der flyder i universet. Her er faktisk tale om en stime af lette balloner, der flyver og flyder i universet. De streamer. Det ligner, at det er solid beings, men actually, on the inside, they are glowing and flowing. Det er det rene vand. Et lille break kan man altid gøre, hvis man har en carport. Balancering mellem højre og venstre. Oven og nede. Livets grundlyd. Lyden af en susen og en raslen. Bla bla yoga. Her ruller vi de berømte yogamotter. I det moderne Danmark kan man stort set ikke lave yoga uden at have sådan en yogamotte. Du kan få den i street yoga for 300 kroner. Grøn, blå, rosa, grå, safranfarve. Nogle få har den ægte safranfarvede yogamotte. Omhul og flid. Bam. Yogamotten skal altid være ren og tør. Husk nu, din yogamotte er egentlig ikke din. Det er bare en, du passer på.
Eller hvad? Eller er der moral omkring yogamåtter? Hvad mener du om yogamotternes moral? Det er sådan, at han kun lide. Har du en moral omkring yogamotter? Nej. Hvad farve har din yogamot? Er blevet oplyst? Er blevet oplyst? Ikke blevet oplyst. Er du blevet yogi? Er du yogi? Lille yogi? Ikke oplyst. Han er ikke oplyst. Hvordan kan det være, at din ven Kasper ikke er oplyst? Men det... Hvorfor er du ikke oplyst, Kasper? Vi tror jo på dig. Verdensrevolutionen. Det er kommunalvalg snart. Hvad er oplysning? Altså, det er jo sådan lidt arbitrært ting. Det er en appetizer for hvad? Nej, arbitrært. En appetizer? Okay. Gå. Sex på en anden måde, end man normalt har sex. Det er jo ikke fordi, der er nogen speciel teknik, vi bruger. Nej. Det er jo bare, at man bare er helt bevidst om, hvor du bliver rørt. Og så er det bare nemmere at give væk. Du skal bare prøve at lade det være i dit hoved. Og så skal han bare røre klitoris sådan der. Ja. Vibrerer, så han kan mærke energien. Han kan mærke, at det måske er sådan. Ikke også? Den lille pop.